Og lige stille et spørgsmål til. Hvad er det? Den her premiere, det er den vildeste, jeg nogensinde har været med til. Nå, det ved jeg sgu ikke. Det ved jeg ikke. Noget skal jo være vildt. Noget skal være vildt. Sig bare, at alle de andre kommer. Jeg ved det godt, jeg ved det godt. Du får den senere.